Aha. Oh yeah. Ich sage. What? Nein. Ei! Oh, det er faktisk en fed sang, det der. Illuminate. Ja, tak! Hvad er det? Den må... Værsgo, Michael. Oha. 6.000, mand, din nær i røv. Wow, wow, wow! Hvad sker der? Hallo? Vi havde sgu aldrig taget ud. Wow, wow. Okay. Hello. Oha!